KM Sky er cloud service i et topsikret dansk datacenter. Naturligvis med dansk servicedesk, og så er vi ISO-certificeret for den størst mulige driftssikkerhed. Hos Konica Minolta har du direkte og personlig kontakt, og vi har en gennemskuelig pris på vores ydelser. Blandt andet er datatrafik inkluderet i prisen. Vi er certificerede specialister på Veeam, NetApp, Cisco og VMware, ligesom vi tilbyder mulighed for drift og en fleksibel styring og håndtering af services. Og så er det let at komme i gang.